Goddag og velkommen. I dag der skal jeg lave en vlog. Og det skal jeg, fordi at jeg skal mødes med nogle af mine efterskolevenner. Og vi skal se noget opvisning. Og så tænkte jeg, at så vil jeg lige tage jer med. Det er det, der kommer til at ske. Jeg skal afsted nu her snart. Om 3 kvarter, så kører vi. Det var det, jeg ville sige, så vi ses. Jeg kommer hjem til Stine nu. Sig hej, Stine. Hej. Vi skal afsted nu her snart, og jeg skal ud og køre i bil med Stine, hvilket jeg ikke tør. Skal jeg lige give en værelsetur? Nej, det er overhovedet ikke. Det er Stines værelse. Hold kæft, hun roder, mand. Har du set? Har du givet mig? Nå ja, den der har jeg givet til Stine. Det jeg ville sige, det var, at vi skal ud og køre snart, og så bliver vi hentet og sådan noget, så kommer vi ud i hallen på en eller anden måde. Så vi kommer bare til at køre i bil. Det var bare det, jeg ville sige. Vi har lige spist rugbrød, hvis I vil vide det. Skal vi egentlig ikke tage afsted? Jo. Men ja, så vi må bare lige komme afsted nu. Hvad så, Anders? Ja, men hej. Hvem er du? Jeg er Anders fra Randers. Det er mig, der er bare mig. Det er bare dig. Har du ikke ville være med i min video i lang tid? Rigtig længe. Ja. Rigtig længe. Og nu får du endelig lov. Hvordan har du det? Det er fucked up. Det er mega mærkeligt. Der er mange mennesker, der skal være stille, fordi der er masser af... Ja, og folk de kigger nok lidt også. Der er sådan virkelig mange mennesker. Hvem er det? Er det ikke GE? Det er Det var der, jeg gik sidste år. Nu skal vi ind og se dem lige om lidt. Ja, det bliver vildt. Hvad skal du? Jamen, jeg tror snart, jeg kører hjem igen. Jeg er lige blevet færdig til gymnastikopvisning, eller jeg har set det hele nu, så jeg sætter mig ind i bilen nu, og så mødes vi, når det er. Jeg kommer hjem, så kan jeg lige fortælle om det hele. Hej! Jeg er kommet hjem nu, og jeg sidder i min seng lige nu. Jeg har lige spist aftensmad, eller jeg har spist rugbrød, og det tog en time at komme hjem, og så har jeg bare lige chillet lidt, eller det har jeg egentlig ikke. Jeg er faktisk lige kommet hjem næsten. Nu sidder jeg ved min computer og skal lige til at redigere en video. Der var så meget larm, og der var så meget copyright musik og sådan noget, så problemet var, at jeg kunne ikke rigtig snakke, fordi at så ville det komme med. Så, og jeg fik ikke filmet alle holdene, eller nogle af holdene. Så det her, det blev en ultra kort video, og jeg håber, at I kunne lide at følge med alligevel. Klokken den er 10, tror jeg. Nej, den er lidt over 10, kvart over 10 eller sådan noget. Og jeg er helt fuldstændig smadret, fordi at, jamen det ved jeg faktisk ikke, hvorfor jeg er. Der har været drøn på sådan noget, og det er nok derfor, jeg er så mega træt. Og jeg ved, at jeg skal tidligt op i morgen og have en hård dag med førstehjælp og sådan noget, så det var fedt at være ude og se opvisning. Det savner jeg. Jeg savner at gå på efterskole, jeg savner at opvise, jeg savner alt ved det, virkelig. Så jeg tror, jeg vil lægge mig til at sove, og så, ja, det er faktisk bare det. Så ses vi jo bare i min næste video. Hej! Det er noget, du regner med. Nej, kom igen. Nu snakker du igen.